vores jubilæumsår. 100 år, Andreas. Og jeg har forsøgt sådan at skulle sætte ord på det i lørdags til vores afslutningsfest. Men jeg synes jo, det har været et fantastisk år. Hobro IK's halvsæson her efter år 2013 har jo været en jubelsæson på mange måder. At man her i jubelåret 2013, hvor det er 100 år siden, at Hobro IK startede, at man skulle få så gode resultater. Det var nok ikke mange af os, der havde regnet med. Jamen, det har jo været nærmest en stor succesoplevelse på en eller anden måde. Vi spiller god fodbold. Vi har fået en masse gode resultater. Vi ligger suverænt nummer 1. Og måden, vi har gjort det på, det er på sten, hårdt arbejde og sammenhold. Det er rigtig sjovt at være en del af lige nu, og det går rigtig stærkt. Og jeg er faktisk, jeg ved godt, det er et ord, jeg bruger rigtig meget, men jeg er stolt over det. Jeg synes på alle mulige måder. Også det medie, du selv bruger nu. Vi har bare udviklet os, og det går rigtig stærkt. Jeg synes, vi er fuldt på højde med dem, vi spiller mod, også dem, der spiller en række over os. Hele oplevelsen som helhed er nok den største oplevelse, jeg har været med til i min tid i fodbold. De sejre, vi har fået, det sammenhold, der har været, den måde, vi har fået sejrene på. Jamen altså, det har været en fantastisk sæson, alt i alt. Både spiller for spiller, og den her måde, holdet nu har arbejdet sammen og kæmpet sammen på. Og det er egentlig ikke kun på grund af, at vi har vundet så mange kampe. Det er også bare altså, dagligdagen, der har været helt fantastisk at være med til. Så det har været en rigtig god halvsæson, og jeg håber, det fortsætter. Men jeg husker også tilbage på den her halvsæson med den forrige halvsæson som et tilløb. Jeg kom jo op i januar sidste år og skulle prøve at få overblik over, hvad det var for sted, jeg var havnet her. Og der synes jeg allerede, at vi sætter nogle skibe i søen der, og jeg tror også, det er meget af det, der også er nogle af de frugter, vi høstede nu her hen over det her efterår her.